jeg lidt med, hvornår jeg vil få min pakke. Så jeg er sådan lidt, hvis jeg ikke kommer med, hvis jeg var der i dag, så havde jeg lidt for mig. Oh, sorry. Yeah.
we just try and get it turned. Velkommen i toget til Nykøbing Falster. Vi fortæller om rejsen undervejs. Vi ønsker dig en god tur. Hey, må jeg se, kommer der billetter? Må du da?